Don't wait up! Hej folkens, og velkommen til Monster Game. Det er Stivgud, så er vi i gang med det, Josh Gård Zoo. Og som jeg lovede, så skal vi ved at sejle vores fine båd her. Og der er altså sådan en kanon ovenpå, så du kan dreje hele vejen rundt. Den er ret fed. Så jeg synes, vi skal ud og lave noget ballade. Jeg skal lige sætte mig til rette her. Og så har jeg fået noget energidrik fra Solskin. Min dejlige kæreste har lavet noget til mig. Der er noget, vi kan lave ballade med her. Farvel. Nice. Den er meget nice. Nu skal vi lige se, hvor vi egentlig skal hen af. Eller hvor vi vil hen af. Ja, der er jo missioner overalt. Der er en masse byer her. Prøv at sejle ned. Åh, sejle ned til sådan en by. Det var ikke sådan. Og sådan. Sådan er det. Og så kan man lige have på det, tror jeg. Og jeg skal helt klart bruge det multiplayer på et tidspunkt. Det bliver nødt til. Det er mega fed, den her båd. Scheisse! Åh. Der var en, der hoppede i vandet. Åh, oh, der er noget efter mig herude. Der kommer noget her. Der er nu en gul. Der er den ikke efter. Men vi lakker den alligevel. Alert! Reports of hostile in the area. All available units respond. Der var en mere her. Det kunne ramme. Ramme. Kom nu. Jeg ramte vist meget godt alligevel. Så sejler vi videre. Jeg ved, der er mange, der har skrevet, at jeg ikke udtaler Josh Gårds 2, og sådan udtaler det. Jeg har lært det nu. Og sådan er det, når man er overblændt, også fra sportspladsen, så ved man sgu ikke altid. Shit! Okay, hvad skete der lige med den anden båd? Den sejler bare videre. Nå, nå. Så sådan kan det gå med Lasse. Jeg er sgu ligeglad. Der er en lille fin sejltur her. Vores mission er så at prøve at redde den her by, tror jeg. Vi kigger en gang. Så der er altså den her lille by herude. Og der tror jeg altså også, vi kan redde den. Der er utrolig meget, man kan i det her spil. Det synes jeg er fedt. Jeg kan ikke se på nogen måde, jeg kan blive færdig med spillet. I må gerne kommentere dig der, om nogen af jer har blivet færdig med spillet. Om det kan lade sig gøre. Altså, er det ligesom GTA? Er der sådan næsten uendelige missioner? Nu ved jeg godt, der er ikke uendelige missioner i GTA, men så er der sådan nogle små missioner og sådan noget. Jeg glemte min handske. Den må jeg lige have på. Jeg synes godt, det begyndte at blive koldt om fingrene. Så kan man sige, at du efterligner pæk. Ja, det er godt. Det æder man godt at få varme på fingrene. Jeg ved, om det der gør noget ved os, eller om vi er for langt væk. Vi er for langt væk. Nå, så ved at være ved byen, kan jeg lige tage en sidste tog her. Ah. Kigge en gang. Det er et tempel. Skal vi også se nærmere på. Nå. Det er altså meget fed båd.
så vi ikke kan efterlade den lige så fint heroppe på land. En lille, lille smule. Og nu ved jeg sgu ikke, om jeg kan få den ned igen. Nå, ellers så tager vi en bil og trækker den ud i vandet. Vi fjerner lige den der markering. Den gider vi ikke på. Giv vejret på der, kan man så ikke? Og det er en tohåndspistol eller noget. Så tager vi altså lige geværet på først. Nu har de også en båd dernede. Nå. Tag lidt sniren. Wow. Okay, ikke særlig sniren det her. Au. Der er fandme mange her. Sådan der. Der er nogle våben her. Ej, jeg kan godt have ikke gevær. Noget. De der granater gider den ikke så. Nå. Vi hopper på den her. Okay. Vi kan godt lige få det her gevær frem, ikke? Ah, så kørte han galt. Han døde altså ved at køre galt. Sådan der. Hvad har vi her? Lidt skud. Lidt en granat. Dejligt. Og en motorcykel. Lad os komme afsted. Nu kommer der en bil allerede igen. Der er så en landsby, der skulle ligge her. Nu kan bilen ikke finde os. Hvordan skal jeg redde den by? Det har jeg ikke helt forstået. Hvad det er, man skal gøre. Lad os lige se engang, hvad der står, når man klikker på den. Det står sgu for meget til, at jeg gider at læse. Nå, vi kigger også lidt rundt i byen. Det var ikke dårligt. Til jeg der ikke ved, hvad det er, så der er altså til at opgradere sine våben, så de bliver bedre. Der var noget. Jeg havde sgu en granat, den blev ikke kastet langt. Reports of violence in the sector. Respond to site immediately. Ah, shit. Jeg ramte sgu ham op i bilen. Holy shit. Og så den sat en lyser op i bilen. Jeg tror, jeg dør der. Vi må... Hop, hop, hop. Kom op på taget med dig, mand. Det er vores fordel. Shit, jeg har ikke noget liv. Kan vi lige få pistolen frem? Ja, pistolen er bedre. Den er voldsom. Jeg fik ham sgu. Den er så vild, den pistol. Åh ja. Og nu kommer der sgu flere biler. Jamen, jeg får procenten op, når de der biler kommer. Så kom du bare efter mig. Splat, siger det bare. Han er bange. Kan jeg godt forstå. 29%. Hvad kan man mere gøre for den her lille by?
Så jeg vil hellere sende mig herop. Sådan der. Og så måtte de gerne komme. Wow, den drejede hurtigt. Det lyder så godt. Det. Det er en fed lyd. Det er det altså. Flot sted, de bor. Det er altså bare så mange timer, man bare kan gå rundt og opdage ting i det her, så det er fedt. De er så bange for mig. Okay, hvad skete der lige der? Okay. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg får den her højere op. Den her procent. Se ud til, at der er en enhed hernede, der bliver ned og nakke. Hvad det enden er så? Ja. Så vi kan finde dem. Og det er en ny by. Okay. Det er sgu svært at få de her byer helt op. Det er godt at gå i de her byer, der finder man altså de her upgrade-kasser. Så fik jeg byen befød. Der skal jeg altså bare finde de her kasser. Skide godt. That was fun. Lige kigge en gang. Det var den her by, men hvad med den derude? Den er ikke befriet. Nu skal vi lige se, hvor vi er. Vi er der. Det var bare en kasse, jeg skulle finde, så blev den befriet. Ja, jeg fandt en kasse over den anden by. Der var bare flere kasser. Nu er vi okay. Jeg har ikke rigtig været under broen, tror jeg. Get off the street, you maniacs! Flipper han bare ud. Jeg tror ikke, jeg har været herovre. Hvad var det lige, jeg fik point for der? Wow. Der er der bare en kasse mere. Tak. Og der. Mange kasser. Det er til at gøre biler og sådan noget bedre. Er det fordi de kører galt over det, jeg har lavet på motorvejen, så? Money. Den tæller vel også op i procent. Yes sir. Så skal vi sætte os ud på en bøje. Ligesom i Odenband. Nå. Og vi har ikke fuldt liv, så kan vi tage den der livkasse også. Der er ingen svar, ikke noget. Ah, nej. Så er der ikke mere her. Lad os komme ind i den. Lad os køre lidt videre. Hvad vi sætter den lige der. Jeg vil have været træt af den telefon. More sightings of the White Tiger. The fur-covered terrorist was reportedly seen yesterday firing blow darts at government leaders from the roof of an apartment building. Unconfirmed rumors confirm that he fled the chaotic scene in a four-wheel drive shouting obscenities in what was clearly an American min. Accent. Hold on. Jeg tænkte på, om der var noget deroppe på toppen. Det kunne man godt tænke sig til. Det tror jeg altså, der er. Hvis jeg kan komme derop. Jeg ved ikke, om man kan gå for dem der. Op.
kunne man sgu. Nå. Det jeg skal ikke gøre derhjemme, nej. Hvis jeg har en bro i baghaven. Men ellers skal jeg heller ikke gøre det, det virker. Løber han bare op. Ja ja. Bare løgn at sige, at der ikke er noget som helst. Bare det mest oplagte sted, hvor der burde være noget. Det var der altså, ikke? Så vi skal altså finde noget mere hernede. I byen. Woho. Det ser altså meget fedt ud, når man flyver faldskærm. Det er sgu da fjender. Au. Hvor fanden kom de fra? Farvel med jer. Okay, vi skal lige have fordelen igen her. Tak. Hvor fanden bliver han ikke der? Der er altså ingen mere. Wow. Dø. Det våben gider ikke have. Jeg skal bare se om der var det ekstra våben. Det giver altså ikke procent at nok dem her. Så jeg skal ud og finde det der. Kommer der altså et par stykker, det flytter vi os lige fra. Vi er ikke ude efter at bare nakke en masse, vi skal have fundet de her kasser. Hvor de så har gemt dem. De er så gode til at gemme dem, synes jeg. Men jeg kan godt lide at få penge for det der oppe på motorvejen konstant. Kan jeg vide om jeg skal hele vejen? Godt lide at man kan grave de træer. Lad mig komme væk fra det træ. Jeg ved ikke om det er noget med byen at gøre, men jeg skal helt klart tjekke det der ud. Der burde der næsten være noget. Det er også oplagt sted, men det er der sikkert ikke. Kan ikke hoppe ned. Og så op med dig. Ah. Sådan der. Nej. Det går sgu ikke skide godt der. Au. Prøv at se. Det mister man bare halvdelen liv på at lave maveplasker. Det man skal måske ikke kunne komme herop. Jamen, der er vist heller ikke noget. Så vil den vise en bombekasse. Så vi skal over til byen igen. Og finde lidt. Jeg ved ikke hvor mange procent vi var på. 72. Vi snakker om et par kasser. Det var irriterende. Come on. Nu har jeg sat en spand fast i ham. Kan man gøre sådan her? Nå, det var ikke sådan, jeg ville sætte ham fast. Der er nogle ting, der ikke er helt godt lavet spil, men det er sgu meget sjovt alligevel.
taxa. Der fik jeg point igen. Jeg kan ikke rigtig finde noget af hvad. Jeg irriterer mig, at jeg ikke kan finde den sidste kasse. Jeg synes, vi har været det meste igennem. Jeg har selvfølgelig ikke været derude, men det regner der ikke. Jeg fucker altså lidt med surround-lyden. En sejlbåd her. Det er sgu fjender, det derude. Kan vi dykke efter perler? Jeg skulle ikke undre mig, der også er steder, hvor der er noget nede i vandet. Det er så også ret godt lavet, det her, synes jeg. Lad os komme op, inden vi drukner. Whoop. Jeg skal tænde noget lys herinde snart. Eller på motorvejen til de her fjender. Nej, der var det nok her. Alert! Report of hostile in the area. All available units respond. Er de alle sammen døde? Nej, der var lige en enkelt. Nu kommer der en bil mere. Kill him! Hey. Godt være, at jeg skulle til at komme væk. Hvad de irriterer mig med det, de er. Skyde kasser, jeg ikke kan finde. Men det kan vi ikke gøre noget ved, vi må bare videre. Og lad den her by være næsten færdig. Og nu kan jeg ikke finde min speedbåd. Det irriterer mig. Der er en, der så mig. Ah, det kan altså godt være lidt bugget, sådan man får. Og en, der ser, han har clean shots der, ikke så godt. Hvad gør vi så? Åh! Oh. Det ser alt for godt ud. Står der en, der ikke kan ramme? Vi må finde ud af, hvor vi så vil hen, hvis vi ikke vil lege med landsbyer. Der er en havn. Jeg kan godt lide det der raceløb, men der er godt nok langt. Au! Gå væk. Jeg tænkte på, hvis man lige tog... sådan her. Og man ikke havde noget flyvende. Så vi kunne flyve den. Han kan også give os et lift, ved jeg. Ja, den der. Den tager vi. Ned med dig. Åh, det var lige mange af vores penge. Så skal vi nok gøre hellere bestille det. Og den står sikkert her dårligt nu. Kan den bakke? Det kan den ikke. Jeg ved, om jeg ikke bliver nødt til at tage en bil og trække den lidt væk. Det får vi noget lort. Det er lidt irriterende. Så har jeg brugt alle de penge på den, og jeg kan måske ikke bruge den til noget som helst. Jeg bliver i hvert fald nødt til at prøve at trække den lidt med en bil. Kom nu. Væk. Tak. Oh.
skal vi nakke dem igen. Sådan der. Ej, nu kommer der en bil mere. Ind i benen med dig. Ind, og så lad os komme væk. Der skal ikke have flere efter os. Der var sgu en, der så mig, eller hvad? Jeg skal ikke godt lige skyde fra. Jeg skal herover, så skal jeg slippe væk fra dem, og så skal jeg have mit fly ud på stranden. Jeg skal ikke lige, hvor de er henne. Jeg vil gerne arbejde i ro, når jeg skal flytte den der. Så der er en, der skyder efter mig. Er der for broen her? Det er jeg. Åh ja. Flyv lige, mand. Så vi prøver at sætte den der. Jeg skal bare den her ud på stranden, så jeg kan lette i den, mand. Og, nu får jeg trykket forkert. Ikke så godt, det der. Jeg kan ikke rigtig styre. Nej, det var den forkerte vej. Ej. Jeg skulle tage den der omvendt. Så nu drukker den. Den der speedbåd er på vej her. Tror lige, vi gør. Må vi se, om vi kan betale os selv lift. Koster os alt for mange penge, det var ISN. Nå, hvor vil vi gerne hen? Vi vil gerne over til. Nu kan jeg ikke huske, hvor det var henne, men vi går derover. Ja. Hvad så? This is the place. Good luck. Og så hopper vi bare. Det var lige her. Det var sgu da godt tegnet. Og der er også en helikopterplads. Hvad skal jeg for de træer der? Der er en fed helikopter. Sådan der. Dårlig vejr. Men jeg kan se på tiden, at vi tager flyveturen i næste afsnit. Kan I have det godt. Hej. Don't wait up!